Requiem for Sydhavnen. Sydhavnen gik med træsko, da Østerbro gik med laksko. Sydhavnen tømmer til glassets bund. Sydhavnen holder med frem, selvom de er pivringe. Ja, nogen vil sige elendige. De er ved at gå konkurs igen, eller også er de lige gået konkurs. Der er de to muligheder, men Sydhavnen håber og tror og krydser alt, hvad de har for frem. Resten af byen holder med FCK eller Brøndby. Jeres pengeklubber siger os ikke en skid. Vi har et sammenhold med værdier som kærlighed og klassekamp. Vi har plakater med Thomas Sørensen. Vi har minder fra 90'erne, dengang Fremmerne kom på 3. pladsen i Superligaen. Oh boy, det var tider. Frem er det punkt, hvor Valby og Sydhavnen mødes. Valby er opkoming og bohemagtig. Lige noget, der tiltrækker eliten. Sydhavnen vil ikke kendes ved eliten. Sydhavnen er anti-elitær, som Anker Jørgensen. Sydhavnen er filterkaffe, imens resten af København er en triple flat white. Og jeg udskammer dig ikke for at kunne lide mælk i kaffen. Jeg siger bare, de giver 0 point i Sydhavnen. Her kan du få point for sjofle vildigheder. Ved du for eksempel, hvad forskellen er på Lego og sex? Nej, så skal du nok holde dig til Lego. Resten af København vil have mikrobrygget specialøl eller et koldt glas rosévin. Sydhavn bestiller en fadøl og 20 grøntsæsel. Tak. Pas på, Sydhavn. Pas på. De kommer og tager dig. Tykker på dig og spytter dig ud igen med fancy caféer, lavkagehuse og Joe and the Juices. De vil have dig for enhver pris. Ligesom de vil have Christianshavn, Nørrebro og Vesterbro før dig. Valby delvist, ukendeligt, spist af dets eget parcelhus. Du læser ikke om det i avisen, men hver dag er der omkring 50 danskere, der bliver spist af deres eget parcelhus. Der er kun dig tilbage i Sydhavn. Derfor slår vi ring om dig og beskytter dig med fakler og høtyve. Vi organiserer os og skiftes til at tage vagter. Vi slår ring om dig, Sydhavnen, med lanterner og havlgevær. Det er sikkert ikke nok, men vi giver os ikke uden kamp. Sydhavn, du hører til folket, men eliten vil have dig. Eliten siger, hej, vi har indtaget broerne, Nordhavn og Christianshavn, hvor vi lige kigge forbi og tykker lidt på jeres bydel. Eliten siger, vi spiser den ikke, men vi smager bare på den. Men du må sige fra, Sydhavnen. Sig fra. Luk dig om dig selv. Gør dig hård, om du må. Gem dig under dit skjold og transformer dig. Lav dig om til noget, de ikke kan lide. En frysepizza eller en pose mikroovnpopcorn. 200 fremmere har forskanset sig på Sydhavnstippen med høtyve og hindbærsnitter. Hele vejen til Mozarts bodega hører man dem chante mantraet. Vi kan ikke slås ihjel. Men de kommer og knæpper dig i Sydhavnen. De passer dig op i skumringen. Tag de kyskridsbælte på. Sov med det på for en sikkerheds skyld. Eliten mumler for sig selv. Nej, vi kan ikke slå jer ihjel. Men vi kan gøre det så dyrt for jer, at I bliver nødt til at flytte til Ishøj, Ølstykke eller Albertslund, Ringsted, Hundested eller Nakskov. Migrationen er i gang. Eliten har banet vejen, så Blackstone kan spike priserne i vejret. Sydhavn, du bløder. Styrt bløder ikke, men blodet siver ubemærket, og lige så stille tømmes den sidste havn for almindelige mennesker. Snart sviger Excel-arkene op igennem asfalten. Mozarts Plads er snart en stor ladestation for Tesla'er, og jeg udskammer dig ikke for at køre i elbil. Jeg siger bare, jeg ikke forstår, at en førtidspensionist skal gøres til skamme, fordi hun kun har råd til en slidt Fiat Punto årgang 2010. Giv os et fucking break. Sydhavn, du er den lyriske bydel.
Du er skaberne og komponisternes kvarter. Linka, Sardini, Stradella, Rossini. Det er en del af den samme mantra. Din musik er eftertragtet i resten af byen. København går og nynner din musik. Du har arbejderromantik og en husleje, der er til at betale. Men miraklernes tid er vel ikke forbi. Fremmerne kan godt, hvis de giver den en skalle. Og sorte sten kan skubbes i havnen, hvis bare der er hænder nok. Sydhavn, der kommer en tid, hvor du må kæmpe med alt, hvad du har. Det her er en nedsætning til revolte, til Thomas Thøgersen, til 10 hits med John Mogensen, The Final Countdown. Vi ses, min ven.